Hej og velkommen til LM Gameplay. Jeg har valgt at starte en ny Let's Play på grund af, ved den gamle, der fucker det helt op med biomesne og det. Jeg har valgt at starte en ny Let's Play. Helt alene. Men, hvad er det? Hej! Hej! Hvad med det? Jeg er Lukas Nielsen, og det er Magnus. Nå, ja. Dag. Okay, det var en joke. Ja. I tager det? Ja. Vi starter for nyt map, fordi det er fucket op i biome, som jeg egentlig fortalt. Og vores mål, det er simpelthen at finde en jungle, og det mål bliver ikke særlig svært. Vi fandt samtidig lige inden vi startede. Vi spawnede næsten i en. Ja. Og vi kun gået lidt væk, fordi vi skulle lave det trick der. Ja. Bare for at være awesome. Og nu er det ikke sådan der med, at vi siger... Ja, hvor lang tid er det tilbage og sådan noget? Vi siger ikke sådan noget med hej. Vi optager bare. Ja, vi optager hele vejen. Så det kan godt være, at jeg bliver afbrudt med din setting, i en sætning. Setting. Ja. Men det jeg kan kører med god FPS. Endelig. Jeg kører med 30. Og jeg kører med 20. Kører med 20, det er ikke godt. Jeg kører med 30 nu, det er godt. Du skal bare holde den aller mindst af 25. Brugen så kører det godt for året. Så nu står den på 40, men inde i F3 står den på 36. Ja, de kan ikke sådan helt følge med. Men ja. Det skulle køre rimelig godt. Lukas, Ja, vi tager 20 stykker træ og så. Ja, jeg har, når jeg lige har fældet det her træ, så ser jeg lige, hvor meget jeg har. Og det fede er, at nu kan der komme hvidt træ og sådan noget. Ja, der er også noget mærkeligt brun noget, som det ser lidt klamt ud. Men jeg har 15 stykker. Hvor meget har du? Jeg har snart 20. Jeg har 18. Nu har jeg 18. Okay, men ja. Så er vi lige 20 her. Og undskyld, at der ikke er kommet så mange videoer ud her på det sidste. Men vi skal nok her i weekenden, der det kan det være at Ja, for jer er det jo ikke weekenden, men... Eller jo, det kommer an på, hvornår du lægger det ud. Ja. Men, Her i weekend, der kan I godt regne med, at måske så får I ikke andet at lave end at se vores videoer. Ja, måske kommer... Jeg ved ikke, hvor mange af vores videoer, der kommer op om dagen. Men vi regner bare med en om dagen, ikke? Jo, eller måske 2. Ja, måske 2, hvis vi lige... hvis vores internet lige bliver lidt bedre. Og jeg har fået fikset mit. Ja, men... mit net, det er aldrig godt. Nej. Til at uploade videoer, men det er fint nok til sådan... Jeg har 15 megabit download. Men upload, der er kun én. Hvad? Hallo, vi skal op i det træ deroppe, ikke? Det er sådan et. Det er til højre. Ja, det højeste, nej, lige der foran mig. Det der. Så skal vi den der vej. Ja, vi skal følge mig. Okay, og med hvad nu? Træerne er det ikke begyndt at se anderledes ud, synes jeg. Altså saplings. Nå, bare træer i det hele taget. Jeg synes, ligner der kom sådan æbler på, eller sådan nogle pærer eller sådan noget. Jamen det er på grund af det jungle. Nå, Hvor fanden var det nu, jeg pegede hen? det var heroppe. Ja, det må være der, og så kan vi Skal gå vi have derind. rule med op, eller? Eller hvis vi skulle der, hvor der... Okay, vi skal have nogle dyr. Jeg går lige op i træet. Ja, jeg laver en workbench hernede, okay? Så Ja. kan du altid bare lave en deroppe hvis der. Og grunden til at jeg ikke optager, selvom det faktisk var min tur, det er at min computer den boller for vildt. Og det er faktisk uden pis. Ja, men Lukas, jeg er lige kommet op, men jeg er blevet nødt til at sætte en træblok, fordi at... Ja? Jeg er kommet op i træet, men jeg er blevet nødt til at sætte en blok, fordi ellers kunne jeg ikke komme op. Det rimer. Ja, det er fint. Og der er nogle høje træer derovre. Jeg er lige i gang med at samle lidt mad også. Det er vi jo brug for. Ja, men vi skal bo heroppe, eller hvad? Ja, i træerne. Okay. Men der er en jungle biome lidt længere væk herfra, så ikke sådan rigtig langt væk. Bare sådan, hvor der lige er sådan en biome, der går imellem. Fuck, hvor jeg lækker. Og jeg optager ikke engang. What? Okay, jeg går lige i gang med at fjerne det her. Wow, der er en creeper. What the fuck? Gå væk. Gå væk. Hørte du det? Ja. Eller? Så jeg bare gå væk. Hørte du noget, der sprang? Jeg ved ikke, hvad der skal for mit Minecraft, når jeg slår til ting. Jeg ved ikke hvorfor.
Det er fordi jeg kørte med højeste grafik, og min render distance den er på far, og jeg har kun 32 bit. Åh. Så det er bare på normalt, så lægger det ikke så meget igen. Så Der tog jeg så fejl. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Hvorfor er det, jeg lægger? Det plejer altid at være den, der optager, der lægger. så nu kan du, tror jeg godt, du kan... Nej, det kan du. Vi prøver lige at lave noget her. Jeg laver lige en workbench. Men skal vi bo i det her, eller hvad? Ja. Eller vi kommer nok til et nyt sted på et andet tidspunkt. Men... Ja, vi starter i hvert fald lige der. Det er jo ikke som at lave det. Det var sådan her. Sådan der. Solen er ved at gå ned. Sådan, nu har jeg lige lavet vejen op til dig. Eller nu har jeg. Vi skal have noget mere uld. Ja, jeg kommer lige ned til dig. Hvorfor har jeg kun 3 stykker? Jeg synes, at jeg fik samlet meget mere. Men jeg er i gang med at samle noget mad, så vi lige kan overleve lidt, ikke? God idé. Fordi der er masser af gris lige hernede. Okay, det hjælper ikke ret meget, at jeg satte den der. Jeg troede faktisk, det hjalp. Hvad for noget? At jeg satte en lader. I computeren? Nej, jeg troede det hjalp, at man kunne kravle hurtigere op, hvis man satte de der stiger. Stiger, what the fuck? Okay, nu kan jeg slet ikke komme op. Det går da godt. Lukas, det bliver snart nat. Det ved jeg godt, men jeg skal lige samle noget mad. Ah! Jeg ved det, jeg skal lige have noget. Det bliver bare lidt svært for os at have en mine deroppe, ikke? Jo, nemlig. Det tænker jeg også. Jeg bliver altså lige nødt til at samle noget sten, bare lige for at vi kan overleve natten. Har du, hvor meget vul har du? 3. Jeg har til mig selv. Nå. Slet ikke tænkt på mig. Jamen, jeg kunne ikke finde flere fucking får. Er du nede på jorden? Ja, der er en creeper. Shit. Creeper. Ah! Fuck, det lød tøset. Altid. Jeg samler lige noget sten. Så har vi 2 stykker, så mangler lidt. Hvor meget sten? Hvor mange wool har du? 2. Spag. Der er herovre. Kan blæksprutter egentlig parre sig her i? Det kunne egentlig være fedt. Det tror jeg ikke, de kan. Det skulle også være mærkeligt, hvad skal du bruge blæksprutter til? Ja, jeg bruger aldrig blæksprutter. Aldrig. Hvad skulle du bruge dem til? Det er lige det. 17 sten må være nok lige fra starten af. Ja. Oh shit! Oh snap! Jeg skal op i træet. Op! Hvad sker der? Hvor var husen? Hvor er vores træhus? Kom hen til mig. Der er du, jeg kan se dig. I'm on my way. Har du 3 stykker ud? Ja. Kan du så bare lægge dem her? Jeg har lige lavet en ting til mig. Jeg laver lige en til mig. Okay, skal vi gå op? Nej, vi sover bare lige hurtigt her. Okay. Pas på. Vær klar med sværdet. Jeg har ikke noget svært sjovt. Ej. Det har jeg. Godt nok. Så lad os smutte op i træet. Jamen, det er lidt mærkeligt, når man går op, fordi at Jeg skal snurre sig sådan lidt op. ja. Jeg ser, det går galt, når dem her lader, de kommer. Hey. Man kan ikke gå igennem der. Nej, det troede jeg nemlig. Kan du gå lidt nedad? Kan jeg ikke lige gå lidt op? Bare lige midlertidigt, ikke? Jeg har en idé, måske. Sådan der. Og så kan vi... Og sådan der, så har jeg lavet det. Så hop op på dirtblokken. Ah. Og så hop herind. Herind. Hop. Nej, derind. På den der. Du går op her, okay? Du kan også bare hoppe op på stigningsbad. Smart. What the fuck? Må jeg se? What? Jeg havde 2 bomber, og der stod en heroppe. Skal vi bygge huset her, eller er det ikke her, vi kommer til at bo? Fordi det er lidt svært at have en mine heroppe.
Jamen så skal vi skal have sådan en rail track direkte ned i jorden. Vi bor heroppe, du. Okay, hvor meget skal vi udvide den med? Bare Udvide den med, en mere her. og lige der hvor du står. Og så skal vi så gøre sådan der, og så sådan der, sådan der, sådan der, sådan. Hov. Det er dejligt at tænke på det der med, at man ikke skal tænke på det der med tiden. Ja, faktisk. Pænt dejligt. Ja, det er bare at optage lige indtil man ikke gider mere. Hvad fanden det der med de der workbench, det ser så lidt fucked ud. Ja. Jeg fjerner mig altså. Jeg går ned og skaffer noget sand, så vi kan lave nogle vinduer. Ja, der er en ørken lige ved siden af. Hvor siger vi den her? Hvor du? Og helt derovre, ja. Ja. Jeg skal bare lige have noget af den her workbench. Der. Hey! Hvad ligner det der, man har ødelagt det? Sorry, jeg troede ikke du var der, man. Eller jo, jeg vidste godt du var der. Hør det. Jeg sagde slet ikke lige, at jeg lige skulle lave en Det lød ikke sådan. Ej, nu mister jeg min ting. Jeg mister mit træ, seriøst. Ja. Får du halvdelen af mit. Halvdelen. Ja. Sætter bare lige hurtigt den her. Det er kun midlertidigt de steder, vi sætter vores ting lige nu. Vi skal altså lave den ordentlige vej op med nogle... Skal vi ikke bare tage de der lader hele vejen op? Lader? Ja, dem der stiger hele vejen ned fra bunden af. Det bliver vi nødt til, på grund af de der, de går altså ikke. Det er bare fordi, de hedder lader på engelsk eller sådan noget. De hedder latter. Lader. Ladders. Jeg er lige i gang med at lave lidt kul. Charcoal. Jeg henter noget sand. Helt herover. Vi skal have de tynde vinduer, ikke? Jo, det er bedst. De er pænest. Og jeg synes faktisk, det er lige pænt for at være ærlig. Jeg begynder også småt at bygge på vores hus. Ja, det skal bare mega awesome, det skal. Det skal mindst slå det andet. Ja, det andet var altså ok. Godt. Ja. Det var i hvert fald ikke dårligt, det kan man ikke sige. Ja. Men har du brug for mad, G? Hvad spiller jeg egentlig på? Jeg spiller på normal. Ja, det begynder der hjælpe på det. Hvor er du hen? Jeg kommer nu. Okay. Sådan det der. Men det er allerede sæson 3. Yeah. Vi sagde, at vi skulle lave 100 episoder i den anden. Kommer vi det tror jeg aldrig nogensinde vi kommer til, men vi kan prøve. Vi regner om med noget Saints Row i dag, måske. Ja, Saints Row 2 på grund af idioten, der var for nær til at købe Saints Row 3. Jeg var ikke for nær, jeg vil bare lægge ud med Saints Row 2. Ja, og hvad er så din mening om det, var? Det er awesome. Har du noget 3? Ej, shit. Vent lige, jeg kommer lige ned. Hold shift nu. Ja. Derp, gå lidt længere ned. Nej, lad være med det. Gå ned, lidt længere ned, kom nu. Nej, ikke der. Shit. Gå lidt længere ned. Fuck. Okay, jeg går bare herover igen. Du skal bare være irriterende. Vi ødelægger bare vores hus. Men fuck it, gulvet heroppe skal alligevel være 3. Ja. Men det der, det er altså ikke så pænt. Skal der have noget svinkalet? Tak. Det er hyggeligt heroppe. Ja, det er dejligt allerede nu. Ja. Har du noget træ, jeg kan låne? 2 halvdelen af mit nemlig. Ja, flot. Sorry. Har du noget kul? Et stykke. Tak, må jeg få det? Fail. Jeg laver lige vores gulv. Jeg tror det er som at lave et glas. Ja. Og så gør vi gør... Okay, jeg går ud og hakker noget. Må jeg lige få 3 stykker træ? Det var godt, du lige nåede at sige det. For jeg går i gang med at lave ladders. Ja, og så kan jeg lige lave en økse, og så går jeg ned og hakker noget masse træ. Ja, kan du så ikke også lige sætte dem på vejen? Jo. Det var lige, hvad jeg havde råd til. Og jeg vil have rundt til. Ja.
Jeg laver lige hullerne til der, hvor du skal være.